So today is Saturday the 8th of September and I'm going to a Nerdfighter gathering. It's the first one I've organised and it's in Copenhagen. Yep. I thought it would be nice to share my nerdy day out with some Nerdfighters, so I started looking for people on the Ning and things like that, and I think there's only going to be about 7 of us, and a couple of the Danes are taking over the organisation in terms of the finer details like transport and such, because obviously I'm an outsider so I don't understand everything, and yeah, they're going to help us find our way around. We're going to go to the comic shop, the science museum, and then have some bit of downtime, and then a couple of us are going to go and see a pirate rock band who I've got really into since finding out about the gig. They're called Dead Men's Tales and I can't wait to see them. It's going to be awesome. Yeah, I might try and film some stuff or take some photos, but woohoo! I'm an artist. And put on a new paper. Rocket! Men i princippet kunne godt fylde hele trykklokken. Når man så fjerner trykket ude på ballonen, så kan man sige, at trykket inde i ballonen ligesom vinder og skubber. Det er sådan lidt mærkeligt, men det er altså ret sjovt, synes jeg. Det er i hvert fald sjovt at stå og puste i den. Sådan der. Så du er fuldstændig ret. Det er altså helt normalt postevand. Der er ikke noget snyd i det der vand. Ja, kan man se det? Nu sker der noget. Koger det nu? Ved I godt, hvornår vand det koger? Det er nok mest børnene. Jeg skal også sige, at det barberskum er lavet af tusindvis af små miniballoner. Der er en hel masse luftkuller i deres skum. Og de opfører sig ligesom den ene ballon her på lyd. Og så har man altså sparet sindssygt mange penge, hvis man har sådan en trykklokke. Skal det ikke lækkert ud? Det er lige til at smøre på og barbere. Nu åbner jeg igen. Ej, nu er det lækkert. Det er ikke bare skønt. Så er sådan noget rigtig slimet noget. Ja. Den er grøn! Så det er lidt sådan noget snedelys. Men der er så ret smart, det her lys. Kan I se det? Normalt der er kvælstof en gas, som er i luften, som er omkring 20 grader varm, ikke? Men når man gør det rigtig, rigtig koldt, så kan det altså begynde at blive flydende. Og det sker omkring minus 200 grader. Og 80% af vores luft, som vi indånder, den består af flydende kvælstof. Nej, ikke flydende vel? Helt normalt gas, kvælstof. 80%, så er der omkring 19% ilt, som vi lever af. Og så er der også noget kuldioxid og alt muligt andet, men det er ikke så vigtigt. Nå, nu skal I prøve at se. Jeg har altså hældt en hel masse heroppe i. Og så har jeg lavet en ballon hjemmefra. Og den er fyldt med luft. Der er altså noget kvælstof i, og der er noget ilt i, og noget CO2. Nu skal I prøve at se, hvad der sker, når jeg putter ned i det.
Vi fortsætter. Ja, lidt mere. Så skal jeg lige have tanken på den her. Den har jeg ikke lige taget på. Øjeblik. Sådan. Jeg har ikke lige lyst til at stikke fingrene ned. Det er ret godt. Så tager jeg ballonen op. Prøv lige at se, hvor lille den er blevet. Den har altså fyldt med luft. Ej, jeg tror ikke, kigge ordentligt efter. Er det ikke smart, at man ligesom kan skrømpe sine balloner, og samtidig få dem til at skifte farve? Og det er, når man køler luft ned, så er det faktisk meget mindre. Det udvides faktisk omkring 700 gange, når det går fra en væske til en gas. Og så har jeg faktisk lige gemt en lille masse balloner dernede. Så det var meget smart. Så kan man ligesom fylde det i en taske, og så tage til køleskabet, så har man alle ballonerne. Ja, nogle gange skal de have lidt hjælp til at ligesom at vokse. Sådan lidt jordmor-agtigt. Men ja, det der gummi, det kan ikke så godt lide at blive kølet ned. Nå, ja, det var altså købt. Jeg kan altså ikke få helium indeni til at blive flydende, ligesom med kvælstof, fordi det sker ved nogle endnu lavere temperaturer. Men jeg kan godt få det til at trække sig sammen. Godt, nu helium. Så. Yes, det virkede. Ej, hvor fedt. Jeg havde ikke engang glædet mig. Hey! Ingen børn i verden, der kan blive hårde. 40% taste. Jeg skal næste et grøntsag. Og så tænker jeg, at den skulle straffes ved at blive smidt hernede i. Så den må jeg lade den hvide ende først. Den får den grønne ende først. Så skal vi lige have et par minutter, nogle forår, tror jeg. I half expect him to start speaking it and sitting and focus on. Så tror jeg, at vores forår er ved at være der. Ej, en dejlig forår. Ser den ikke bare dejligt kogt ud? Men prøv at se, hvad der er sket med den. Faktisk så kan man godt sige, at den er blevet sådan lidt glasagtig. Den kan faktisk bare splitre. Og man kan måske også bruge den som en hammer. Er der nogen, der har søm? Ja. Okay. Vi får en gang nu. Så lægger jeg lige op igen. Hvad har vi ellers? Jo, og det er en lille smule farligt. Ej, lille. Jeg tror lige, jeg smadrer en porre imens. Okay, er I klar? Det er vinterbadning. Ekstrem vinterbadning. Det er en skam, vi kan sauna. Skal vi have med det bare. Er der en, der vil mærke, hvor kold den er? Er det godt? Jeg er ikke så god til. Kom for. Smash celery. Sådan der. En drukke. Det er forresten også det, vi bruger til sæbebobler. Så skulle jeg have det der koge vand, jeg lige har gjort klar herovre. Og det er altså vores lava. Alle ved, lava er varmt, ikke? Så har vi lavet noget vaskeægte lava. Og så vil jeg lige ødelægge porren for aller sidste gang. Ej,
Nå, yes. Yes. Jeg tror, jeg tager den her ske. Der kan være mere i. Skal vi tage ned fra 5 og så sige vulkan? Er I klar? 5, 4, 3, 2, 1, vulkan! Leva! Nice. Tak for din kom. This is pretty weird. What do you have to do? Can you not see the mirror? Oh yeah. You can see like your bone, the skeleton. Ouch. Ja, så er det næste. Next pair. That's really rough.